Jeg synes, et af de emner, der er fuldstændig underbelyst i EU-debatten, det er den kæmpe ungdomsarbejdsløshed, vi har i Europa. Næsten hver fjerde unge menneske, 23%, er arbejdsløse. Og der er også alt for mange unge arbejdsløse i Danmark. Men i Sydeuropa er det jo nogle lande over 50% af de unge, der er arbejdsløse. Og det er et kæmpe problem, og et underbelyst problem, fordi man er ved at skabe nogle rigtig dårlige vilkår for den næste generation i Europa. Det er ødelæggende at være arbejdsløs. Det er ødelæggende ikke at føle, at samfundet har brug for en. Og det er også vigtigt i forhold til, at vi skal skabe et Europa i fremgang, at alle ressourcer bruges, også de unge mennesker, som i dag står arbejdsløse. Det er vigtigt for Danmark, det er vigtigt for vores egen økonomi, vores egen velfærd, at der er vækst og gang i Europa, at unge mennesker er i arbejde, at de har et godt liv, at de føler, at Europa er til for dem.